Velkommen til DigiPipi TV. I dag der skal du lære at programmere med Anna og Elsa. Du starter med at åbne din internetbrowser og søger på Hour of Code. Sådan der. Så går du ikke ind på den første, heller ikke den anden, men det tredje link. Der er en masse forskellige muligheder, for eksempel Angry Birds, Lightbot eller Google Education. Men vi skal i dag programmere med Anna og Elsa. Du kender dem sikkert fra Disney-filmen Frost. Der ligger en masse vejledende klip på engelsk, men dog med danske undertekster. Der er også noter, du kan gå ind og læse. Vi starter med opgave 1. Hej, jeg hedder Elsa Arendelle. Hjælp mig med at lave en lige linje. Herinde, der kører dit program. Så kan du se dine programmeringer. Herhenne, der er din værktøjskasse med alle blokkene. Herhenne, der er dit værksted. Mixestedet, samlebåndet kan man kalde det. Heroppe der står, hvor mange antal blokke, du synes cirka skal bruge. Til at starte med skal vi have til at gå ud en lige linje. Så vi starter med at tage blokken, der hedder flyt fremad, 100 pixels. Og slipper den hen, når programmet kører. Du kan se, der kommer sådan en lille trekant, orange trekant. Når du slipper den, så klikker vi sammen. Så prøver vi at se, om det virker. Og hun går fremad en lige linje. Det er simpelthen fordi, du har programmeret hende til det. Ja, der kan du se koden, som det giver, som man kan bruge i JavaScript. Det bruger blandt andet alle de høje universiteter i England. Så du har simpelthen programmeret det her stykke linje. Tak for at vi tager lige en til opgave. Nu lad os se, om vi kan lave to linjer. Der er en 90 graders vinkel til hinanden. Du skal bruge drej og flyt blokken. Sådan der. Der skal du simpelthen bruge tre blokke, kan du læse deroppe. Vi skal hen til at gå ud af en lige linje, så vi tager fremad og slipper den der. Klik. Og så skal vi hen til at dreje i en 90 graders vinkel til højre. Så det er den her. Klik. Og du kan se, at man kan ændre til højre og til venstre her. Der er dog også en blok med venstre, men ja. Og så skal hun til at gå fremad igen. Så vi tager fremad og klik. Så tager vi en blok clear. Sådan der. Så det klarer du også meget godt. Der kan du se koden igen, du har skrevet. Det er simpelthen en masse opgaver herinde. Der er 20 små opgaver. Jeg vil prøve med Angry Birds og se alle de små videoklip. Så du har måttet have en rigtig god fornøjelse. Hej hej.